When we start when we start to feel as one. When we start. Vi mener, at man som virksomhed har et stort ansvar. Derfor har vi taget nogle valg på vores volumendele, så vi på ris og fisk for eksempel har skiftet til økologisk ris og certificeret fisk. Vi arbejder med nogle forskellige certifikater. Vi arbejder med Verdensnaturfonden for at sikre, at det vi gør er det rigtige hele vejen igennem. Når vi bygger restauranter, sørger vi for, at vi genbruger den varme luft og ikke hælder den op igennem taget. Og når vi køber møbler, sørger vi for, at møblerne er bæredygtige. Så vi har taget en masse ansvar, som gør, at vi forsøger at differentiere os. Derudover så faciliterer vi også for vores gæster, at man kan være med til at tage et ansvar. For eksempel så, når man køber en børnemenu hos os, så redder man en havskildpadde. Når man køber en karton vand eller en karaffelvand, så hiver vi 100 gram plastik op af havet. Så på den måde kan man også som gæst hos os være med til at gøre en forskel gennem det køb, man rent faktisk gør. Vi ser, at man som virksomhed bliver nødt til at tage ansvar. Vi har i vores virksomhed lavet en samfundsambition, der hedder, at vi gerne vil redde verdenshavene. Men vi kan se, når man kigger ind i fremtiden, der er cirka 10 år til at forvente en negativ udvikling. Og hvis ikke man ligesom har gjort nogle ting, som gør, at man er på vej i den retning, så mister man sin license to operate. Der er flere og flere gæster, der vil fravælge en, hvis ikke man ligesom sørger for, at man har en bæredygtighed inkorporeret i sin forretning.